sikkert mega ulækker salat til. Ja, hvor ser jeg go. Ser. Jeg synes, Johnny er game for mig. Hvad laver du med? Jeg filmer dig. Hallo? Ja, så er det ikke. Så er det ikke. Og så er det en blødmad. Prøv. Hallo? De kunne sgu da få mig bandet af det her. Nej. Er det ikke competitive? Jo. Jo, det er. Hvorfor kan de så ikke det? De snakker til mig, dreng. Ja, det er 100% mad. Hello? Guys? I'm sorry, my friends joined the game. What do you kick mig? Jeg er lige kommet tilbage. I just got back, why kick me?